dø, Kasper. Au, au. Nå, vil du have det første indtryk? Nej, det kan. Kom nu. Kom nu. Sådan. Så nu er man 3. Start nu. Start, ja, jeg vil begynde. Må ikke have 3 længere. Du driller mig sygt meget. Så nu er jeg slet ikke sådan. Nå. Nå. Jeg synes, skal have det første indtryk. Hvad har du kæft med det? Så var. Jeg begyndte at opdage. Så tager det andet indtryk. Kom nu. Nå, okay, andet indtryk. Vi begynder en let's play. Ja. Ja, en helt ny. Helt ny kanal, helt ny let's play. Ny intro også af, for Jimmy's er super fed fyr. Jeg skal godt tjekke ham ud. Jeg sidder nemlig her og snakker med alle. På min særpenge. Dumme svin. Og du gjorde. Hvad er forskellen? Stjæle og tag, det er meget for brugt. Man kan ikke stjæle noget, der allerede er bestemt. Ja. Jeg stjæler den tilbage. Hvor er ikke? Seriøst. Nå? Ja. Nå. Vi skal starte med at bygge et hus, skal vi? Jo, for sent. Jeg tænker lidt, hvor skal vi bo hen? Skal vi bo op over Sybjerg? Skal vi bo bjerg? Ja, ind i hullet den. Og foran, så er sådan en turkant med. Jeg gider gerne at bo i. Det er ikke god til. Det vi kommer til at åbne by der noget. Hvordan? Vi får det. Det er for helvede. Vi tager ikke nogen form af de nu. Nå jo, jeg har fødselsdag i dag. Nej, så lykke til Kasper. Skriv i kommentaren. En cham. Og gaver det hele. Jeg gaver det hele. Det er det han skal have. Giv ham gaver, send gaverne. Han bor et eller andet sted i Danmark. I Europa. Og der er net over. Ja. Ja. Godt at få gjort dem igen. Vi er ikke racister. Vi er racister. Nej, vi er ikke racister. Hvad er det? Na. Ho. I'm gonna fuck you up, nigga. Det kommer sådan til at få gang rapper, det her sorte form. Here's your brother, bitch. Klar, så kigger du. Dø. Ernie. Ernie. Ej, Ernie, mand. Ja, Ernie. Kig. Ernie. En lav. Så det bliver altså både en vlog og en let's play og kanal og alt det der shit. alt smooth. Random gangbang. Men vi laver ikke tutorials. Det kan vi ikke finde ud af. Hvor fanden blev du af, mand? Over bjerget. Nej, det gjorde jeg ikke. Hun lavede Ernie. Ernie, jeg griber dig. Hvor er du henne? Hallo. Jeg kommer op igen. Ja, så hører det på. Så vi bor der? Ja. Den. Første episode, der laver vi sgu da ingenting. Hvad skal vi så? Jeg ved ikke, hvor fanden er det, du er, men jeg er fucking home alone her. Hallo? Bodil? Er du der, Bodil? Jeg troede, det var en kylling. Og det er bare... kylling? Hvor tyllerne henne? Ja. Og på bjerg. Hvordan det bakker. Nå, du er derovre. Hvad? Ja, bare bliv der. Jeg kommer. Er det ham? Ja, Turtle Teenage Mutant Ninja Turtle. Hvad kommer nu? Hvad fanden vil du af? Det krammer. Hvad var det? Nå. Skal vi gå i gang med at få flat det her ud? Ja.
Har jeg sådan en bængebånd? En bængebund. Der. Jeg laver selv en skov. Det gør også. Ej, der er en pæk. En pæk. En pikke. Jeg ved ikke om jeg kommer vi nok til op til på din computer på et eller andet tidspunkt. Jeg ved det godt nok ikke. Og jeg er bange for, at det er langt ned, jeg kan ikke se en skid, det bukker for sygt. Ja, det var der. Du er så fyr. Du har faktisk aldrig været fyre. Du er så fyre. Okay. Jeg har done chestpoint. Er der ikke en til her? Jeg er sulten. Du stinker. Det er næsten lige før det går hurtigt med hænderne. Kom her. Det er derfor, jeg har det godt. Du stinker. Men vi kommer også til at spille noget Ticket på et tidspunkt. Ja, for satan. Det vi blev ret vilde med. Altså det der med atomreak til sidst, vi bare prøvede sådan... Så gad vi ikke at spille med, så fjernede vi alt isen i den, og så sprang det helt i luften, og så buggede vi. Ja. Pænt hårdt. Det var faktisk rigtig sygt. Ja. Jeg var sgu ikke skov. Hvor fanden... Hvordan skal jeg komme op deroppe? Okay, jeg er ninja. Ninja-style. Åh, fanden. Jeg ved ikke, hvad det der gang med mig. En gang. Og har jeg... En gang med mig. Det bliver igen op i nat. Så kommer der svumbier. Zombies. Et zombie-attack. Kom, blom! Den er jo god. Kom videre i livet. Vi skal også have Maltes magiske boner. Og det er ikke, hvad hedder det, der er værst med en, det skal bare lige ud. Ja, Det er det ikke. Au! Ja. Slå du mig? Nej, Au! jeg er i gang med at lave tubis til mig selv. Au! Slå du mig? Ja. Au! Slå du mig? Ja. Au! Slå du mig? Ja, måske. Au, for helvede. Okay. Eller, hvor er det andet? Hvor var sådan en holdtætning? Ja, jeg har på min tur. But if you close your foot, Det kunne egentlig være mega fedt, hvis vi allerede fik en gulerod og en kartoffel og en svummebog. Ej, delicious. Ej, jeg kunne sætte en... Det er nok pisse. Nej, pis for helvede, det er jo ikke sjovt til. Hun var bare nej! Zombie! Hej, det der jeg godt kan lide med den nye, der er en village zombie. Men det jeg godt kan lide med den nye, hvad hedder det, opdatering, det er, der kommer baby zombies. De er sindssygt irriterende. Ej. Kig, så der er en zombie med guldrosting. Der billede med det der. En baby? Nej, den er bare Åh, hvor en dejlig fan. den stinker virkelig. Han er også helt lov til. Fy for fanden. Sådan. Det må man godt nok sige. Fy for helvede. Hå? Kan man ikke slå i luften med magten? Shit. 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 Teddy. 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 Give me. Stream her. Vi starter bare med at lave sådan en lille... Nej. Vi skal ikke bare vælge til at starte med. Nej, vi starter med at lave sådan noget der. Firkantet, så må vi renovere det. Det gør vi. Et lille hus. Er det lille? Vi kommer til at lave om på det. Det er bare et lille firkantet. Savner min mor. Savner min mor. Gå ud og sige hej til hende, hun sidder lige derude. Hvorfor? Hvad helvede? Jeg fik lavet for store det, ikke? Altså, Penny. Ja. Hvor er det mobsene henne? Hvad? Mørkt er det på.
Fuck mig. Au. Vi dør jo, mand. Nej, du gør ikke. Jeg ved Du godt. har kun ned på et halvt. No. Gør man ikke? Jo. Shit, vi skal løbe langt, mand. Vi må lige have noget svumpidum, vi kan. Ja. Jeg kommer bange for at falde ud over kanten her. Haha, lige meget. Yes. Jeg tør ikke engang op nu. Ej, man dør da ikke. Vi skal... Zombie! Au, hvor er det ret med, jeg gad ikke. Ja, det er svin. Hello, everybody. Hello! Gå lige ud! Nej, hvor laver hun? Du går og suge. Ej, det er ikke godt nok pænt, det der, mand. Han er dum, men det er bare safety, det her, der. Jeg er bange. Bare et hus, lige fuldstændig lige meget jordhus. Det er sygt. Hvor har du så stengen? Nej. Nej, det ligger inde i kisten. Nej, den ligger kun til. Nå, den er fordi jeg brugte alt den. Ja. Ej, hvor. Ja, hallo. Der kommer en zombie. Lad en dør. Nej, jeg gør bare sådan noget. Det er nice. Han er ikke Hallo. færdig, mand. Hallo. Ja. What is it juice, man? Hvad er det så? Hallo? Jeg tør ikke at stå på det. Hvad zombie? Er du bøske? Der kommer et skelet T-bag. Hvor skal jeg Dernede. Attack. Og piska. Der kommer en zombie op til mig. Hjælp mig! Jeg skal nok slå den så. Der er en boner. Jeg skal lette på vej. Skeletter på vej. Inden for tø. Hold det ikke nøverste. Hvorfor det nøverste? Fordi at hvis du tager den nederste, så kan den skyde igennem det. Den er derude. Jeg kan se den. Jeg kan se den lige før. Hallo? Zombie kød. Nej, det tror jeg ikke. Ja. Var der noget? Måske. Hvorfor? Du lægger på mig ind! Hvad fanden laver du? Hallo? Bro? Hvor er din ting? Jeg bomber der keep inventory. Gå og slagte. En bøske! I svær i hånden måske. Det er nok hjælp. Jeg vil hjælpe. Jeg fik en magisk melding til boner. Det er til mig. Ja. Ja, det må du godt få til sådan bøger. Vældig magiske boner. Skulle du også have Kaspers magiske boner? Nej. Boner time. Vi skal have noget, vi skal have en chance med det. Nå, kan man godt have en jern boner? Ja, selvfølgelig. Fucking nice, man. Du skal bare have de der bøger der, så skal vi have en anden. Univers. Vi skal bare have nogle bøger, så skal vi give dem en. Kom vi gå ned og nakke nogle få. Jeg har lavet ulige. Nå, der får jeg jo. Der er mange få. Men som sagt, det bliver nok en For det mest lang let's display. Ja, lang display. Vi skal bare have Ender Dragon og det hele. Ja, vi bliver ved til at få besvaret Ender Dragon. Og så kommer sæson 2. Ja, jeg har lavet 3 ud, hvis vi har 6. Why knock dem? Har du også 3 ud i og det er jo til, go. Ej, det gider jeg ikke til. Det var ikke bum. Der er en minizombie, Er det ikke en minizombie? Nej, det er det ikke. Helvede. Jeg kan ikke lide adkomme. De skader mig altid lige meget, hvad de prøver på. Bøske. Hallo? Hvor mange ud har vi inde i kisten? Jeg har 3. Nu har vi nok. Ej, ikke TP, det er noget. Okay. Det er TP. Okay, nu er det. Ej. Men undskyld. Kasper, hvad vil du sige til forsvar? Hvad er det magic boner, eller hvad? Creepers. Det vil jeg nok. Den er efter dig. Efter dig. Rik. Den er efter mig, den slår du sgu. Der er zombier, det der kan med lort. En creeper. Nej, det er ikke. Vi venter til at se, vi laver kyllingefarm. Jeg har lavet brugt. Hvad var det, vi skulle?
Skal vi ikke have noget vand til? Nej, jeg skal have noget træ. Skal jeg minimap ind bagpå? Det skal. Jeg synes ikke det der medical waypoint. Fuck et fedt hus, hvor se det på nu. Og hovedspring. Og så 360. Nice. Skal vi så 360, Kasper? Så jeg nakker lige kylling. Over 360. Kasper? Ja. Jeg laver opkraft med 360. Så. Nej, så kraftede ikke. Fuck man, du har bare sprunget helt fedt. Jeg har ikke gjort den skin, når du siger bare 360, ikke? Eller? Hvad fanden lavede der en selv? Jeg tipper Jeg ikke. ved ikke, hvad for grimt. Du kan godt tippe. Jeg skal lige noget af min der. Ikke kraft der. Du skal også bare huske lige timeren, du ved. Nå, jeg har fået sagt sådan, at det er fint, at stopper vi tager et kvarter eller 20 minutter. Det tager 20. At 20. Ikke? Jeg lavede mere zombie. Jeg har savnet. Jeg fik en kylling! Ind! For helvede! Ind! Skal vi have en dør nu? Jeg kan bare en kylling ind. Hvor er det fyr? Plus, Halløj, chicken. Okay, hvad fanden laver du der? Nej, jeg tror den er ude. Den er bugget i en blok. What the fuck, det skal jeg se. Okay, op med det. Og du Tænd og sig, tænd og sig. Jamen, den er lille, så vi ikke har den. Nej, men det er bare så kunne vi få lagt den. Luk it den. Hvor er der? Jeg tror, hvad skal vi lave næste runde, Nicky? Overhovedet af den. Toilethuset først. Og vi skal begynde med at lave huset færdigt. Lige lave en dør derovre. Fik jeg over en sappen for det træ derovre. Hvor det jo går. Nej. Og prøv skills til dør. Og så bruger vi. Jeg er ude at kylde. Nej, det er sådan. Ja, sapling! Og vi overlevede en hel nat. Ej, det gjorde vi ikke. Nej, det kan man ikke sige. Men altså, vi skal jo lige i gang for helvede, altså. Else. Kom ud, Else! Ja. Den var lige gang. Godt det blive. Ernie og Molly. Ernie? Og Molly. Ernie med Molly syre. Hvor er kyllingen holdet det? Molly hun er bare morgen. Ja, det er bare, det er bare. Skal vi ikke bare stoppe nu? Jo, skal vi bare sige farvel? Det gør vi. Vi ses. Skal jeg lige sige selv sammen? YouTube. Ja, hej. Hej.